Må jeg ikke godt lige tale med? Hvad? Må jeg ikke godt lige tale med? Jo, men vi... Ja, så kom ind så. Hvad, er du sulten eller? Hej, Markus. Hej. Nå, men vi ses. Hej. Markus, vi vil gerne køre dig, hvis du vil, Anne. Eller ringe til din mor. Markus, er du okay? Er du okay? Bare spørg, om I ikke kan hjælpe min far. Hjælp din far? Hvad tænker du på? Jeg vil bare spørge, om vi ikke kunne tænke en ekstra gang over det hele. Markus, du er sådan en god dreng. Og jeg kan godt forstå, at du tænker sådan om din far. Og du skal ikke lægges til last for noget, han har gjort, vel? Det... Men han har jo ikke gjort det, I siger. Klara, vi skal gå ind på værelse med dig. Nej, jeg skal lige sige noget til Klara. Hej, Klara. Hej. Har du det godt? Hvorfor lurer du min far? Det gør kom, jeg Klara, ikke. Kom her. Kom Klara, nu går vi op. Kom her. Lige snart. Theo, kom her. Stop. Du slipper der. Kom, lille skat. De lige slipper. Tror du ikke det? Markus, så stop. Hvor er der dørt med? Jeg tror, jeg lige vil have pige, hvad jeg er dårlig. Hvad fanden det er? Bare lige snakke med dig. Så er det bare ude, du. Jeg skal snakke med dig. Det er fandme nok, du. Markus, stop det der. Hvorfor lurer du min far, din svin? Det skal du bare ikke, det her. Markus, hold da med! Jeg skal bare ud. Bare lige snart, baby! Bare lige snart, baby! Så er det fandme nok, der. Hvad satan! Johan, for helvede! Stop nu, Johan! Kom så her! Johan! Du stop! Kom her! Hjælp mig, mand! Gå væk, Karsten! Kom med! Og så kommer hjem. Ja, skrid med dig! Smut hjem med dig! Kom med! Skrid så med dig! Hvor er du for en svin, mand? Kom så. Kom nu. Fucking svin, mand!